sige, at som udgangspunkt var vi jo et nyt band, der ikke havde indspillet før. Og vi havde måske nogle idéer om, hvad vi gerne ville. Der har Jesper været med til at guide os i en retning, der har givet god mening. Ja, vi har planer om at... Og lige så snart, at vores produkt er nået til et stadie, hvor det er præsentabelt eller indspillingsklart, så vil vi finde ud af at få det til at fungere herinde igen. Ja, Jesper, han er parat til at gøre, hvad der nu står i hans magt for, at man får optagelserne og indspillingerne til at blive hævet det stykke, så det gør, at det bliver lidt usædvanligt, ikke? Altså selv i de øjeblikke, hvor vi har skulle lave noget, der har været svært, eller hvor vi ligesom har gået efter at presse performancen ekstra, så har det været i en virkelig hyggelig og sjov atmosfære, og det har Jesper været med til at sørge for. Går ind i et projekt med hele kroppen og hele sin sjæl og hele sit sind, så han engagerer sig 100%, og jeg tror, han drømmer om det projekt, han er engageret i om natten. Jamen, vi har indspillet vokalen til Superior-EP'en, som vi lavede med Several. Hvor Jesper han har varetaget opgaven at få vores vokalist til at levere tingene så præcist og godt som muligt. Jamen, i vores samarbejde med Jesper omkring vokalindspillingerne, der synes jeg, at en af Jespers helt klare forårser, det er at inspirere den sanger eller den kunstner, som står der til at levere.